Det er den 3. oktober 2010. Som det ses, er der hård vind i Kattegat. Det ses også på flagene. Vi er i Østerhurup Havn, og i Østerhurup Havn er der afsløret i dag. Afsløret af hvad? Værsgo indenfor i klubhuset, der tilhører Østerhurup Bådklub, og se, hvad det går ud på. Vi er i Østerhurup Bådklub i klubhuset. Der har i nogle år været kapsejlads som onsdagen og om søndagen, nu er det hver søndag. Der er omkring 20 medlemmer tilsluttet de her søndagsmatcher. Og nu er det en lidt højtidelig dag, fordi der afsløres en fotoplanche med et foto af alle de deltagende både, der er med om søndagen. Og det er alderspræsidenten Svend Aage i Red Line, og så er det yngste medlem Nikolaj Tovsgaard, tidligere Danmarksmester 2 gange i Europajolle, og de har nu afsløret fotoplanchen herinde i klubhuset, hvor Bjørn i Malamuk blandt andet, og Kim i Mrs. Beam, og blandt andet Bjarne i Bimmer er til stede. Og vi har også vores kasserer i klubben, som er Jesper, der sejler Sofie. Så nu er planchen med 20 fotos hermed afsløret. Vil du også hen og sidde, Nikolaj? Svensk ud. Ja. Nå. Men det ser sjovt ud, når de kommer der. Ja. Nogen behagelig følelse. Nej. Jeg har spændt mange kilo svarmen, det er super færdig. Ja, skal vi prøve at skåle på? Skål. Skål. Vi har så trøsten, hvis man går lige øst, så ender du bare bære derfra, der kan du sgu altid tage færgen fra. Og nu siger det, de siger, at det skal blive varmere herovre på vores breddegrader også. Så det kan jo være, at vi ender med en monsun. Så får Svend Aage problemer. Nej, der skulle blive istid. Nå, er det sådan? Ja. Omvendt. Det er på den sidste vinter, ikke? Jo. Så det var noget med, at de snakker om Golfstrømmen, altså når alt smeltevand det smelter, så vil det simpelthen stoppe Golfstrømmen, og så bliver istider i stedet for. Så det blev slet ikke godt. Øv. Så er det hvad det med is. Jeg ved ikke, hvad han siger.